Min den yngste bror, han blev kok i fjor. Han har plads i Rønne ved hotellets kolde bord. Han kan lave mad, og han skrev og bad, om jeg vil besøge ham til jul. Ej, hvor bliver jeg glad. Det er en lille dejlig ø, Bornholm, og jeg kan tåle sø. Men jeg tager aldrig over mere, så vil jeg meget hellere dø. For vi sejlede klokken 7 med et lille snottet skiv. Jeg tog plads med mig en møje i den mellemste køje. Klokken 10 gik jeg til ro for at lukke disse to. Så begyndte det at støje i den underste køje. Tro mig, om de vil. Der skal meget til, før jeg ligger søvnløs, men hvor skæbnen drev sit spil. Lige under nejen lå en ældre degn. Der var noget i ham, sagde han, der ligesom sad i vejen. Han bad om et glas vand, og så gør man, hvad man kan. Jeg gav ham det og gjorde ham og lagene i stand. Så var klokken blevet 1. Degnen lå og gav sig lidt, men til sidst faldt han til føje i den underste køje. Men da han holdt kæft, det skin, og jeg selv skulle slå mig ind, så begyndte det at støje i den øverste køje. Oven over mig lå en dame og skreg. Hun var ikke klar på, at hun var gået den gale vej. Jeg blev snydt. Det er min kahyt. Hurray, skreg degnen. Det har han sikkert nok fortrydt. Så klædte hun sig på, imens vi andre lå, og så lige op i loftet. Det var det eneste, vi så. Og så kravlede hun ned. Jamen tænk dem, kællingen gled, og satte halen i mit øje, i den mellemste køje. Og da endelig hun var rent, kom en splinterny student. Han krøb op med mig en møje i den øverste køje. Han faldt endelig hen af fire, men da jeg så skulle sove, så skulle dejen ud igen. Hist, så var han væk, ud på første dæk. Hele skibet rystede, mens han stod og sagde knæk. Jeg så ham aldrig mere. Så kom der en barber. Han sagde, der ligger ingen der. Så lægger jeg mig der. Og så talte han til en. Så sov han som en sten. Og så peb hans næse fløje i den underste køje. Og studenten, som var jysk, han gav sig til at snakke tysk. Sikke verber han kunne bøje i den øverste køje. Så blev klokken 6. Jeg har det kompleks, at jeg skal have 8 timer søvn, og helst i træks. Jyden lå og sov. Det lød ikke sjov, men de ved med vat i ørerne. Går det, huske lov. Jeg hørte uret slå, og prøvede så på, om ikke jeg trods alt en lille skraber kunne få. Så fik jyden mareridt. Tænk, han påstod, at han blev bidt. Han rev ulden af sin trøje i den øverste køje. Og barberen, ja, han blev vild, for han havde en kasse sild. Den begyndte han at røje i den underste køje. Så blev det ved, ned og op og ned. Jeg faldt endelig hen, så stod de andre op og glædede. Jeg faldt hen igen. Hvor fik den den? Da jeg vågnede, sagde jeg til kaptajnen, hør, gamle ven, hvornår tror de, vi når? Han gloede dumt. Til hvor? Til Rønne, sagde jeg. Og hold kæft, der var vi jo i går. Tænk, så var vi sejlet hjem samme aften klokken 5, mens jeg fik en på mit øje i den mellemste køje. Og der stod min lille bror ved hotellets kolde bord. Man skal aldrig lade sig nøje med den mellemste køje.